Wilhelm Hammershøi var med digteren Rilkes ord en person, der ikke kan tales hurtigt om. Hans værk er langt og langsomt. Hammershøis malerier fascinerer til stadighed med deres stringente og drømmende verden. Mest kendte er hans mange interiørbilleder, malet på stedet i hans og hustruen Idas lejligheder i København i en karakteristisk ren stil. Det er nærmest blevet et helt begreb af noget af Hammershøisk. Det vil sige super æstetisk, gådefuldt og på sin egen måde sublimt. Hammershøi blev født i det indre København i 1864 og voksede op i et borgerligt hjem på Frederiksberg med sine forældre og tre søskende. Hans mor Frederikke støttede ham bemærkelsesværdigt helt fra starten og sørgede for, at han som 8-årig begyndte at få tegneundervisning. Som ung fortsatte han kunstneruddannelsen på forskellige tegne- og maleskoler, og han kom i 1879 ind på Kunstakademiet i København. Han supplerede sin akademiundervisning med studier på de frie studieskoler, hvor han blandt andet havde P.S. Krøyer som lærer. Krøyer så allerede dengang potentialet i Hammershøi og udtalte således til sine kollegaer. Jeg har en elev, som maler ganske mærkeligt. Jeg forstår ham ikke. Tror, at han vil blive betydelig. Søger ikke at indvirke på ham. Det særlige ved Hammershøis stil, som allerede tidligt faldt kritikere og publikum i øjnene, er den ensartede og nedtonede farveholdning, samt de i forhold til samtidens smag meget tomme lærere og motivernes manglende fortælling. Ofte kan man ikke se, hvad figurerne laver, og værkerne er sværere at afkode. Stilen udfordrede samtiden, som det for eksempel udtrykkes af en anmelder i Berlingske Tidende i 1886. Det er dog vanskeligt at angive nogen som helst fornuftig grund til, at figurerne, som hos Hammershøi, altid anbringes skævt i billedet eller skubbes hen i en krog af lærredet, mens en aldeles ubestemmelig baggrund af tjære breder sig, som om billedet var blevet til for denne skyld. I 1885 debuterede Hammershøi som kunstner med maleriet Portræt af en ung pige. Hans yngre søster Anna sad model til maleriet, som var Hammershøis svar på en bunden præmieopgave fra Kunstakademiet. Han vandt ikke præmien, men maleriet skabte meget en omtale. Det var blandt andet virakken omkring dette maleri, der førte til, at en stor gruppe kunstnere dannede Den Fri udstilling, hvor de kunne undgå den traditionelle og efter deres opfattelse tilbageskuende censur i det danske kunstmiljø. I 1890 blev Hammershøi forlovet med Ida Ilsted, og parret blev gift i 1891. Ida er hovedperson i Hammershøis liv og værk, og hun optræder i utallige af hans billeder. Sammen tog de på rejser rundt i Europa og blev især glade for at være i London. Det var under et af disse længere ophold i London, Hammershøi malede dobbeltportrættet af Ida og ham selv. I et brev til broren Svend sagde han selv om billedet. Det ene billede, jeg maler på, og som jeg har arbejdet på, siden vi kom hertil efter jul, er en slags dobbeltportræt af Ida og mig selv. Det vil sige, jeg selv vender nærmest ryggen til. Det skal heller ikke være portrætter i strengeste forstand. Jeg er ret tilfreds med det. Hammershøi kom ellers ikke med mange udtalelser om sit eget værk, og dette er ifølge forfatteren Paul Vad en typisk underdrivelse, der alligevel viser, at billedet var et vendepunkt og helt centralt for kunstneren selv. Selvom Hammershøi rejste, var han som kunstner knyttet til sin fødeby København og dens gamle huse. Han brugte sine boliger i København som centrale motiver i sit maleri. Resultatet er en lang række af nærmest filmiske billeder af stuer med og uden møbler og figurer, varieret i enkle og stiliserede kombinationer. Det var bestemt ikke tilfældige lejligheder parret boede i, for som Hammershøi sagde i et interview i 1909. Rent personligt holder jeg af det gamle. Af gamle boliger, gamle møbler. Af den ganske særegne stemning, som hviler over alt dette. Et par gange bevægede Hammershøi sig op i et meget stort format og malede de to ekstraordinære billeder, Artemis og fem portrætter, der skiller sig markant ud fra hans samlede værk. I fem portrætter genkender man Hammershøis venner og kunstnerkollegaer. Thorvald Bindesbøl, broren Svend Hammershøi, der også var kunstner, Carl Madsen, J.F. Willumsen og Carl Holsø. Trods det realistiske udtryk bygger billedet på en dunkel, uforklarlig stemning,
som godt kan relateres til det gådefulde i Artemis og til Hammershøis malerier generelt. For udover Hammershøis aflæselige motiver, er der altid et andet lag, som vækker undren. Malerierne fra de sidste år af Hammershøis liv er blevet karakteriseret som et udtryk for hans modne stil. Man kan kende dem ved en endnu tydeligere markering af de enkelte strøg, end han havde arbejdet med før. Strøgene er struktureret i små kvadrater, eller er skråtstillet hen over lærrederne. Til værkerne i Hammershøis modne stil hører en serie selvportrætter malet i villaens spurveskjul. Billederne peger på en foruroligende og sanselig, dybest set moderne eksistensopfattelse, som er en vigtig del af Hammershøis værk. Hammershøi blev syg af kræft i 1914 og døde af sygdommen i februar 1916. Efter at have været glemt i en periode efter sin død, er han nu blevet en internationalt kendt kunstner med store udstillinger i Europa, USA og Japan. Måske netop på grund af sin langsomhed og det gådefulde indhold.